I kender det her hjul her fra CSA, men vi har pimpet det, så det passer til Fortnite. Derfor har jeg inviteret professionelle Fortnite-spillere, Tonse, med ind i studiet. Og når I hører den her lyd, så skal vi rulle hjulet. Er du klar til at se, om vi kan få et win med det? Ja. Spin the wheel, man. Det betyder altså, at vi skal starte med den dobbelte sensitivity af, hvad vi plejer, så vores mus er dobbelt så hurtig. Så vi trykker på musen begge to nu. Fordi når man trykker havn på, så bliver en sens dobbelt så hurtig. Hold da op, det. Ja, så er der god knas på, ikke? Skal vi lande herovre, Sigge? Ja, jeg er klar. Vi lander bare sammen. Ja. Har du shotgun? Ja. Tak, nu ved. Den er hurtig, min sens. Der er nogen her. Jeg kan ikke ramme ham. 88. Jeg pick axe ham. Du pick axe ham. Pick axe ham. Jeg lukker ham bare. Han tog over, han ser her. Han gider ikke dø. Ja, jeg har ham. Ja, ja. Jeg har ikke. Let's go. Jeg har allerede skudt to nu. Spin. Spin. Vi skal på ferie. Fuld badeferie. Ja, det kan jeg altså godt lide det her. Jeg er i Malaga lige nu. Okay. Mig er i Barcelona, bro. Lad os tage ham ved, Sigge. Okay. Han er ved at svømme væk. Mand, efter ham. Han er også på badeferie, bro. Han er ude at svømme. Han er hvid. Han er hvid igen. Han er ved. Så er Louis 02 et eller andet. Du er ikke på ferie længere, bro. Jeg spiller. Du tager færgen tilbage, eller hvad? Vi skal kontrollere kun. Man skal være dukket hele tiden nu. Han er kommet her. Jeg fiskestanger ham væk. Prøv at se, jeg laver også en nate-trick til jer. Yep. Okay, prøv lige rampen der. Er han der? Han er der stadigvæk. Jeg har ham her. Jeg koner ham. Nej. Jeg har kun 5 kugler, husk det. Han er cracket. Et liv. Nu fik du ham. Jeps. Vi skal spinde. Spin. Ingen er det. Okay. Okay, jeg synes bare, vi skal løbe videre. Nej. Der er nogen her. Kom her. Ping. Det er lige her for mig. Jeg kan ikke ramme ham. Jo, han er nokket. Jeg har en væg på ham, men jeg kan ikke ændre ham. Ej, han er på mig. Hvor er han? Han er hernede. Han er død! Spin hjulet. Spin hjulet. Jeg tager den. Ingen trapper. Ingen ramper. Der er en mand, der skyder på dig. Nej! Jeg er inde i mig. Der er 2 styks. Kom så, Sigge. Nej, Sigge. Den anden er low, tror jeg. Jeg var der. Ja! Så kortet. Tag alt det gode loot med. Vi skal spinde nu. Så imens jeg lige rester dig, så kan du lige spinde. Så spinder jeg lige en. Ja. Nej, vi skal døde din i hovedet. Shit, mand. Kom ind til mig. Vi skal ind i en boks nu. Bro. Jeg kommer herover. Vi skal ind i en boks. Jeg kom. Fordi nu bliver det grineren. I kender den nok derude. Jeg er ikke sikker på, at du kender den. Måske. Vi får se her. Er I klar? En chili. Hvad for en vil du have? Jeg tager den her motherfucker her. Og så tager man, ikke også? Først så siger man skål. Skål. Og så tager du den største bid, du kan tage. Er der god gas på den her, eller hvad? Er det lidt blidere? Har du brug for chili, bro? Jeg begynder at hikke nu. Der er modstand oppe af dig. Ja, der er. Sigge, jeg græder herinde. Sigge! Jeg skal have din hjælp nu. Du har guldshotgun. Ja, men... Sigge, hvor er du? Kom ind til mig. Sigge, jeg skal bruge match. PT, der er 20 tilbage. Vi har skudt 8. Tomsen, vi har skudt på. Jeg bliver skudt på. Spiller. Lyden, hørte du lyden? Ja. Okay, jeg holder væggen. Skynd dig. Af med lyden. Kom. Jeg er stadig ramt. Han er lige under mig. Han er smidt! Jeg kan finde smidt. Han sidder til højre. Han sidder på dig. Vi kan bare lige chille. Jeg skal lige reload. Naden kommer op. Hvad? Han er hvid, Naden. Solen kommer. Bare løb. Ja, bare chill. Vi skal bare lige chill her, fordi vi skal have den her. Ellers kan du ikke blive væk. Vi skal have ham her. Vi har 2 herovre med mig, Sigge. Jeg sagde ham. Ned. Nej. Jeg får skudt ned. Jeg har ingen mat nu. Jeg ramte en 110 med sniper. Jeg er nok en. Sidst ramte 110 med sniper. Ned. Nice.
Vi har gang i en omgang lykkehjul her i Fortnite. Helt varm, meget tonse, 9 kills indtil videre. Vi har spist lidt chilier. Ja. Vi har løbet rundt som nogle bots. Åh, vi skal spinde. Er du klar? Jeg bokser hurtigt. Ingen edit. Ingen edit. Stikke. Ja, jeg er en boks. Du bliver så hakket dig selv ud. Ja, fordi du må ikke edit. Okay, sådan der. Jeg kan se den hernede. Der er en her. Det er 21. Jeg kaster bomber. Lige her. Der er en lige her også. Okay. Jeg ved ikke om... Jeg tror, det er solo, Sigge. Åh, jeg headshotter ham! Nej. Han er med nede på bjerget. Okay, der er en her, Sigge. Oh my god, et skud, man. Fra en anden verden. Den anden dropper ned efter ham. Efter dem. Der er 2 sekunder til solen rykker, så vi skal op igen. Husk det. Ja. Prøv at høre her. Se her, vi har den her jo. Jeg spammer bare, Sigge. Spam med mig. Vi spammer til, at han ingen mat tager. Bare gå op i solen igen. Bare gå tilbage på solen. Nej, Sigge, vi skal have ham. Der er jo en tilbage mod ham. Ja. Jeg spammer ham i solen. Ja, præcis. Jeg kan godt høre, det er mig, der er faren lige her. Jeg er sådan, kom tilbage. Kom nu bare op, jeg har ham. Sigge, jeg vil gerne have et kill. Jamen, det ved jeg godt. Jeg skal... Sigge, du bliver deroppe, så vinder vi i hvert fald. Du kommer bare op til mig. Nej. Ja. Ja! Yeah! Det var den sidste! Det var den sidste! Hvad har ham den anden lavet? Ja, det var ham, der snakkede jo! Det var ham, der snakkede, du er hans ven! Ej, jeg har faktisk noget IQ! Jamen Sigge, det var derfor, jeg skulle have ham! Hvad for en af challengesne synes I var sværest? Det må I mega gerne fortælle os! Og så kan I se meget mere Ultra Gaming lige her! Og subscribe lige her! Tusind tak, fordi I så med!